Hallo, mit navn det er André, og jeg har fået verdens fedeste spørgsmål, som jeg tænker, jeg vil dele sammen med jer. Jeg var nemlig nede på det sydsjællandske for et par uger siden, lavede et lille kursus, og som opfølgning på det kursus fik jeg et spørgsmål, som faktisk var ret godt. Det var så godt, så jeg ville dele det med jer. Og også fordi, at når jeg sidder og kigger på forum på Facebook, bare sidder og bare kigger, ser hvad der sker derinde, så kan jeg se, at der er flere, der har spurgt om det samme af de meget nye bryggere. Og derfor så giver det utrolig god mening på den her tid her, hvor der er mange, der er i gang med at ligesom komme ind under huden på nogle af de ting, som nybegynderne kan stå ud. For dem der, jeg var nede og holdt kursus for det, de var helt nye. Jeg har aldrig prøvet at brygge før, så kom i gang. Og derfor så er der et opfølgende spørgsmål. Ud af de 4 bryg, som vi lavede den dag, der var 2 af dem ikke startet. Og jeg kunne også se, at der var en inde på en stor danske sejlerforbundsbog for den dag. Min sejler er ikke startet, hvad skal jeg gøre og sådan noget? Og så kommer der en masse forslag. Tilsæt noget mere gær, bare sæt den i gang igen, ryk den til noget varmere og så videre. Og alle de forslag er mega gode, hvis det er, at man ved, hvad der ligesom er foregået, og man har lavet lidt fejlsøgning først. Så det er det, vi skal snakke om i dag. Min cider er ikke startet med at gære, hvad gør jeg? Eller måske er den startet med at gære, og så skal du måske ikke gøre noget. Ikke? Det er det, der er svaret, men nu forklarer jeg hvorfor. Inden vi kommer i gang, skal jeg lige huske at sige tak til de næsten 900, der er subscribet til kanalen. Og tak fordi I følger med. Og del det her med nogle af dem, der skal i gang med at brygge. Fordi så får vi endnu flere med. Når der kommer 1000 subscribers, så kommer der skide godt tilbud. Okay, tilbage til videoen. Når det er, at man skal fejlfinde sit bryg, og ligesom prøve at finde ud af, at den er ikke startet, hvad gør jeg? Så inden at man begynder at tilsætte mere gær og så videre, så skal man ligesom finde ud af, hvorfor det er, at den ikke er startet. Og det her kan være en af grundene. Det er i hvert fald det, der løste problemet nede på Sydsjælland, og det kan måske løse problemet hos dig. Det første, jeg sagde, det er, du kan simpelthen ikke konstatere, om den er startet med at gære, medmindre du har fundet ud af følgende. Har OG-værdien ændret sig? Altså, når I starter med at brygge, så har I jo selvfølgelig sådan et her. Hvis det er, I gør jeres hjemmearbejde, og I rent faktisk har været ude og købe noget udstyr, i stedet for bare at hælde det ned i en anden spand, og bare håbet på det bedste. Hvis I har sådan en hydrometer her, så vil I også have taget en OG-måling. Det står for Original Gravity. Det er et udtryk for, hvad densitetsvæsken er på tidspunktet lige inden du sætter den i gang med at brygge. Altså hvor meget sukker der er. Og det giver dig en idé om, hvor meget alkohol der potentielt set kan gæres op til. Ikke nødvendigvis, men det der er potentielt til at gære op til. Og det har du selvfølgelig gjort. Og der er nogen ude på de der forumer, der ikke har fået taget en OG-værdien. Og hver gang så er jeg sådan, jeg kan ikke hjælpe jer, fordi hvis I ikke har taget den her måling, så er det lige meget. Altså når det kommer til fejlsøgning. Cideren bliver god alligevel, hvis den gærer færdig. Men med hensyn til fejlsøgning, så er det næsten umuligt. Så det jeg sagde, det var, at inden vi kommer i gang med det der med, om du skal hælde det ud eller ej, eller om hvad der er sket, så mål OG-værdien igen. Eller mål, hvad værdien er nu i forhold til OG-værdien. I ved godt, hvad jeg mener. Og ideen er bare der, at nede på Sydsjælland, der havde den der cider stået ude i det lidt kølige bryggers, som den skal jo gøre. Og der sidder man jo ikke på en klapstol og kigger på cideren og finder ud af, om og sidder og den blopper. Det gjorde mine børn også lige i starten. Der sad de foran bryggespanden, og så sad de og kiggede på den, og så lavede vi sådan en, hvem kan se, når den har brygget til bloppet 10 gange og sådan noget. Men det gør man jo ikke, vel? Så derfor var de ude, tage deres cider frem, deres frugtvin. Nu var det her var faktisk en pære, der skulle gæres, og det var en mere bællevin. Det er sådan 2 virkelig gode ting. Specielt den mere bællevin. Opskrift er på bloggen. Det, der var interessant, det var, at pæren var gæret ud. Så der var slet ikke tale om, at den ikke var startet med at gære. Den var tale om, at den var gæret ud meget hurtigt. Ikke? Den var sat i gang i stuetemperatur, så var den rykket og sådan noget, så var det bare gået dødhamrende hurtigt. Det kan godt nogle gange ske. Så sker der det, vi kalder for en stormgæring, hvor den bare fuldstændig fuld power på, ikke? Og så gærer den bare derudad, og så bliver den færdig i løbet af ingen tid. Og så har man måske en opfattelse af, at den er gået i stå, eller den aldrig kom i gang, for du slet ikke opdagede, at den var i gang med at gære. Og det er derfor, at man ikke bare kan gå på nettet og sige, hvad skal jeg gøre? Fordi så sidder nogen og siger, tilsæt mere gær. Og hvad sker der så? Så tilsætter du mere gær. Så starter den jo ikke med at gære, for der er ikke noget sukker ned i den. Derfor, ved at måle densiteten på væsken, så kan du konstatere, muligvis, det kan være en af de fejl, der er, som jo så ikke er en fejl, men er, at den faktisk er gæret ud. Og så er der slet ikke, sket noget. Så er alt, som det skal være. Og med hensyn til med bællevinen, jamen altså,
der viste sig, at den faktisk var i gang med at gære, fordi OG-værdien havde ændret sig. Den var bare meget langsom, som den jo skal være. Jeg kan godt forstå, hvorfor det er, at nogle af de helt nye brygger starter første brygdyggang og sådan noget, jo kan komme ud for sådan nogle spørgsmål der, fordi man ved jo ikke, hvad man skal regne med. Man regner det med, at det dufter meget. Der er mange, der har spurgt, dufter den meget dårligt hos lejligheder. Det dufter jo ikke af noget, og det ved man, når man har gjort det. Bobler den meget? Det er jo relativt, ikke? Og det er også meget subjektivt, om du synes, at den bobler meget. Jeg synes, den bobler meget. Og med hensyn til den ene, der havde stormgade, den har jo boblet meget. Og hvis de så har set på den, der har boblet meget, det havde de så ikke. Men hvis de havde gjort det, så havde den jo relativt til Mirabellevin jo ikke boblet så meget. Og så havde man troet, at der var noget galt med den ene af dem. Men hvor svaret faktisk er, at der er ikke noget galt med nogen af dem. Alle 4 bryg har det godt. Alt er i sin skønneste orden. Ved at måle OG-værdien, så giver det dig en mulighed for, at du under fejlsøgningen kan måle igen og se, om den værdi er faldet, som er et udtryk for, at der har været en gæring i gang. Uanset hvad udgangspunktet for din OG-værdi er, så længe den ikke er over 1090, som giver sådan ustabil, det er ikke så godt, hold den under der, så vil den, hvis den er endt på omkring 1000, det kan også godt være lidt under, vil det være udtryk for, at den er gæret ud, uanset hvor lang tid der er gået. Hvis den ikke er dernede, altså lad os sige, den er på, lad os sige, den startede på 1056, bare et eller andet tal, jeg bare griber ud af det blå, og så er den på 1025 nu. Så er den ikke gæret ud, så er den stoppet. Startede den på 1056, og den så er på 1009, den er gæret ud. Ikke? Det er meget, meget, meget tæt på det i hvert fald. Så det er derfor, man skal være rigtig, rigtig god til at måle OG-værdien. Heldigvis er det nemt. Vejledningen er i en tidligere video, jeg har lavet. Den kan du kigge tilbage i biblioteket her på YouTube. Den er selvfølgelig også i min bryggebog, hvor jeg forklarer det, og hvor jeg også kommer med en løftet pegefinger for, hvorfor det er. Du skal bare sørge for at få det her skrevet ned. Og derfor så... det var bare sådan, det var også lidt skæld ud, ikke? Men det er bare lidt det der med, at hvis nu, at der bliver målt OG-værdier ude i det danske bryggeland, så bliver det bare meget nemmere at fejlsøge, når det kommer til Facebook og sådan noget, hvor man ikke er til stede, og hvor man så kommer sådan, du skal bare gøre det, du skal bare rykke den til en stuetemperatur, der er varmere. Det havde jo ikke hjulpet. Du skal bare tilsætte mere gær. Det havde jo ikke hjulpet. Du skal hælde den ud og starte forfra. Nej, hvorfor det? Den var som den skulle være. Ikke? Nok skæld ud for i dag. Ha' en super god dag. Husk at måle jeres OG-værdi, og så kan man så fejlsøge. Ikke? Ja. Jeg glemte lige at svare på, hvad så hvis den var 1020, og så man skulle sætte den i gang igen. Det er en anden video. Vi ser.